Så for helvede. René! Her er den stor igen. Ja, den er kæmpe. Er det fandme stor, tror jeg. Har du et net? Åh, for helvede. Hvad snakker vi? Ja, den er stor. Ja. Den er stor. Jeg tror, jeg er jo 60. Jeg har ikke rigtig set den. Ah. Sidst i 50 er den i hvert fald. Tror jeg. Ah. Der er en mand omkring de der 60 her. Ja, jeg tror, den er det sidst i 50. 55. Nej, den er 60, tror jeg. De er blank. Den er her i sidst. Ja. De var helt stålblank. Ja, den tager hun fandme hårdt. Jeg er ved at ski i bag, så har jeg ikke gået op under, du ved. Jeg ved ikke om... Ja, den er fin. Ja, det er den. 62, 63 er den. Ja, det tror jeg, det er omkring. Så er jeg bare til, når du er klar. Ja, det tror jeg lige, den skal. Vi vil gerne have den ind og vind. Ja. Faktisk. Det gør der hele puls. Det gør jeg også. Jeg kan prøve lige at bakke med den her. Den ser ikke så vild ud, men... Det kan godt snyde lidt. Bare dog i tangen her. Nej. Den er lidt dybt endnu, der hvor den... Det er et godt tegn, hvis den kommer sådan der. Ja, hvis den kommer sådan der, ja. Det er vildt net. Ikke helt. Altså, startede kun lige foran, så var den nu. Helt helt, ja. Nej, ikke helt. Åh. Oh. Jeg kan lige tage den i kærne her. Ja, det er det bare det. Jeg har bare et der. Skal vi lige se, om den... Jamen, hvem er den? Skal vi prøve at se, om den vil nu? Ja, helt helt. Ja. Ja, det er det, jeg laver, det blev jo. Ej, det er tung, ja. Ah, jeg er lige... Jeg er svært ved... Det er helt klart. Det er ah. Ah, nu er den vist ved, ved ja. Bare den ikke giver slip nu her, så... Bare hold den stram, så ryg den ind. Ja. Men den er rummet tyk. Den er fandme tyk. Sådan. Fedt, mand. Sådan. Nå, kamera til den. Ja, ja. Det er fandme fint. Hvad fanden er det, når du har det der? Det virker bare, så skal du bøve nul, det der ski der. Lad os lige få den ind. Den er den med hjem? Ja, det ville. Jeg har faktisk... Så hvis jeg fik en god, så skulle jeg nok tage den med hjem. Ja, en med... Hvad er der? Ja, den er, den er der 60, er den ikke? Jo, jo, det er den. Det vil du hurtigt se. Ja, den er tæt over, hvad? Ja, det er jo lige den. Det er en sten, det er der. Den tyk er den. Så lige se, om jeg kan få... Der ligger en fin hjemme. Ja, jeg skal bare lige se, om jeg kan få... Kan få det til hulstangen nu. Ah, den kunne jeg tage en længe, tror jeg. Sæt det helt ned i. Ja, det er lige når den sat godt i sak. Ja. Det er dejligt tyk. Ja, det må man sgu sige. Og prøv at se, hvor blank den er. Ja, den er fandme nemmere lækker. Hvad? Ja, den er lækker. Den er blank nu, eller hvad? Nja, den er halvvejs i kast. Jeg synes, jeg kunne se et eller andet, jeg havde døvende, og jeg tænkte, det kan det er nok ikke en godt. Men den, jeg så den ikke engang inden, så jeg bare bang, så var den der. Du knald bare ud. Ja. Det er sådan en skvæl. Ja. Ja. Jeg har boksfuldt, jeg har haft det nu sidst.